Hvordan går det? Hvordan går det? Er noget nyt? Nej. Ikke spor. Ikke spor. Nå, lad os se at komme hjem af hende far, så vi kan få sat tingene på plads. Rikke! Rikke! Vågn op! Hvad er der? De er væk. Hvem er væk? Børnene! Du, Viggo? Ja. Smut lige hen efter. Og nej, det mener du ikke. Jeg vil gerne gøre dig opmærksom på, at kidnapning straffes med fængsel i op til 12 år per styk. Ja, så kan vi lige nu blive løsladt på din 125 års fødselsdag. Hold nu kæft! Jeg går ud fra, at fru Jensen har fortalt, at jeg har mor taget på ferie. Jeg er helt alene. Alene? Ha! Nej, hun er stukket af med sin elsker. Sin hvad? Sin elsker. Det er for dårligt. Nu har hun hugget af Henriksen fra mig. Må herre bevares. Skal vi nu have en skolelærer ind i familien? To til! Må jeg tage en middag? Svigerfar! Tre til! Under fire øjne! Hvad er du der? Hvor kommer du her? Ja, ja det var mor Søren. Må jeg bede dig følge med straks? Ja, selvfølgelig. Farvel, onkel! Du skal ikke være kæret noget. Du skal bare holde hovedet klart. Skal vi skylle? Ja. Skål. Skål derinde. Skål. Fuldstændig latterligt! Ja, hvordan kan det dog insinuere, at jeg skulle være smugler? For 27. gang, mit navn er Erik Lund, og jeg er professor ved Aarhus Universitet. Jeg hører det, men I kan ikke legitimere jer. Nej! Ah! Else, tør du i vidners nære ved at se benægtet, at denne mand er din elsker? Nej! Hvad vil du være? Jeg er lige kommet. Jeg kender overhovedet ikke den dame. Det er ikke dem. Nej, det er mig. Nå, er det dem? Hvad er der sket? Det er far, den ånd, han har kvejet sig. Hvordan det? Han er åbenbart brændt varm på Camilla. På Camilla? Det er vågen med, hvor dårlig. Hvad bilder han sig ind i det gamle liv? Prøv en gang at føle på kvaliteten. Englehud. Det var nu stoppet, jeg tænkte på. Det var godt. Min søde skat, hvor har jeg været nervøs for jer. Hvad kunne det dog ikke have været sket? Hænderne op. Nu kan det fanden tage mig være nok det her. Slip mig, jeg kan ikke udstå dig. Jo, du kan. Nej, jeg kan ikke. Jo, du kan. Du elsker mig. Jeg elsker dig. Nej, det gør jeg ikke. Jo, det gør du. Ja, se nu at komme afsted. Vi skal have mælk og brød og smør og kornflæks og middagsmad. Ja, ja. Og bleer til tvillingerne. Og brændertpiller! Det er min søsters børn! Jeg har lovet en tur til Sverige!